Hundens udviklingsfase, vi er nået til fra 4 til 7 måneder. Lille Lulu her har lige rundet 4 måneder, og den periode, vi går ind i nu, det er en mere rolig periode, fordi at der er begyndt at komme mere styr på hormonerne. Det vil sige, de er faldet på plads sådan. Hormonelt, rent hormonelt, så er det sådan, nå okay, det værste er overstået fra 2 til 4 måneder, ikke? Og som sagt, så er det en rolig periode. Der er nogen, der vil opleve, at det er en urolig periode den næste måned eller 6 uger. Altså fra nu af, fra 4 måneder til 6 uger frem. Men det er kun fordi, at det er, at I ikke har trænet det godt nok de første 2 måneder.